Goddag og rigtig hjertelig velkommen. Vi er røget ind i en ny måned, og til jer, der har været i gang med taknemmelighedsdagbogen siden januar, der er vi altså nået frem til det her emne. Det handler om tanker. Og hvis du ikke er nået hertil, fordi du ikke lige har startet i januar, så er det også helt okay. Du kan stadig lytte med og få god inspiration til nogle forskellige emner, man kan arbejde med. Tanker er nemlig en ret essentiel ting at være opmærksom på, når vi arbejder med taknemmelighed og med vores selvudvikling. Fordi, jeg ved ikke om I kender til det, men man kan jo have travlt ude i den virkelige verden, masse ting man skal nå. Men i virkeligheden, det som der kan stresse os allermest, det er når vi bliver overvældet af en masse forskellige tanker. Det er også derfor, at man kan få stress, selvom at man måske er arbejdsløs. Det er ikke fordi, man har en masse, man skal nå på job, men man er meget bekymret, og man kan ikke finde ro i sine tanker. Og der kan taknemmelighedsdagbogen altså virkelig være en stor hjælp. Men den måde, som vi prøver, eller jeg gerne vil dele med jer, og den måde, jeg anskuer tanker på, det er faktisk noget, jeg er blevet inspireret fra en bog, der hedder Det selvhelbredende sind. Den bog kan jeg godt anbefale. Der ser man på tanker på den måde, at I ved, når vi er i biografen, så kigger man op på et lærred, og det hele virker meget virkeligt, og man bliver jo både rørt og forskrækket, og alle følelser går man igennem. Alle mulige forskellige. Men lærredet er jo faktisk bare helt hvidt og blankt. Og det eneste, som der er, der får en til at føle alle de her ting, det er den her film, der bliver afspillet. Og den findes slet ikke. Den er ligesom tanker, fordi den er jo bare film, som man bare kan slukke for. Det er jo ikke fordi, at de her ting sker rent faktisk i virkeligheden, men det er noget, der bliver forestillet. Så hvis man kan begynde at anskue og ligesom kende lidt forskel på, hvad er det for nogle scenarier, hvad er det for nogle narrativer og film, som jeg spiller for mit indre lærred, som kan skræmme mig, og som kan gøre mig bekymret eller stresset. Og hvordan kan jeg lige nå tilbage og huske mig selv på, at hey, lærredet er stadig hvidt og intakt. Og jeg kan selv vælge, hvad for en film jeg vil sætte på, og hvad for en film jeg vil lade fylde mit liv. Måske vil jeg slet ikke have en film, der skal spilles endnu. Jeg vil bare gerne have fred og ro, sidde inde i biografen og være til. Så hvis man kan begynde ligesom at skille sig selv lidt ad fra tankerne, så man ikke bare på refleks reagerer på dem og lever sig helt ind i dem, men godt ved, det er bare en film. Der kan vi virkelig komme godt uden om mange katastrofer. Og den måde, jeg gør det på, det er simpelthen ved at skrive ned i min taknemmelighedsdagbog om morgenen, hvad er det for nogle tanker, der har fået lov til at fylde, og hvad kunne jeg godt tænke mig i stedet for at skulle fylde. Så jeg skriver, at jeg er taknemmelig for, at jeg har tænkt så meget på de her ting, for jeg er blevet klar over, at det er kun en del af virkeligheden, og jeg kunne godt tænke mig at få mere fokus på det her i stedet for. Så det er øvelsen i denne her uge.